Hvordan ser du fremtiden inden for det her område med at blande uddannelse og erhverv sammen? Jamen, jeg mener, det er fremtiden. Jeg mener, hvis man kigger på Sydøstasien, jeg var i Kina i september og se på, hvordan de i den grad opjusterede mere og mere uddannelse, mere og mere forskning. Så skal vi stå på, og en af mulighederne, det er simpelthen, og den produktion, som er i Danmark, at den får en værditilvækst, at der kommer noget innovation i den, så den kan sælges, at vi kan få den mere værdi for varerne, som vores lidt højere produktionspris, den ligesom kræver, at vi får. Så det er simpelthen tvingende nødvendigt, at hvis vi skal tjene flere penge, vi skal beholde arbejdspladser i Danmark, så er det vejen frem, så det er en rigtig god ende, I har fået fat på her. Hvordan mener du, at vores projekt kan bidrage til det? Jamen, jeg mener simpelthen, at den sætter fokus på, hvor vigtigt det er, at undervisningscentrene, og her har I så fat på på basisuddannelser, gymnasier, HF, universiteter, men samtidig den der interaktion med produktion, med erhvervslivet, det er helt rigtigt, det er simpelthen kernen i, hvordan vi kommer videre. Hvordan mener du det vil kunne bidrage noget til regionen, vores specifikke region, til fordel for, eller i forhold til andre regioner, at vi udvikler sådan et projekt som det? Absolut. Altså, vi har jo et Aalborg Universitet, som er meget, meget søgt, og som er en af de universiteter, som udvider rigtig meget. Og det er klart, jo mere interaktion, der kommer mellem universitet og erhvervslivet i Nordjylland, jo større mulighed har vi for at bevare arbejdspladser i det nordjyske. Og kan man så koble gymnasierne og HF'erne på, at man får den trukket lidt længere ud, så er det bare rigtig fint, fordi vi skal også bruge arbejdspladser i Thy, Mors, i Hanherred og så videre.